viser vi det. Takk. Jeg tror, han er is. Ja. Lisbeth, klar. Yes. Nej. Så er det bilen. Bilen? Yes. Okay. Fra bilen. Ja. Hvis nu vi har haft oceaner-tid, vil du så ikke lige være en tid 10 minutter? Da ville jeg sagt, at da hadde jeg sagt der, så hadde vi kjørt den andre hunden hvis den hadde vært her. Så hadde vi kjørt den. Hvis den hadde vært her, den andre hunden, så hadde vi kjørt den andre hunden. Ja. Tror du at vi kan kjøre noen tomslag, eller er den helt? Jeg tror, han er kold. Men der er et eller andet, han dufter til derinde, som en Det er der i tillegg, ja. Men vær så god. Ja. Jamen, det var tydeligt, at han stoppede op og spiste. Ja. Jeg tror også, de har haft nogle cigaretter, som har stået der. Ja, det har vi. Så de stod der og fodret. Nej, men Det var mig. lavede de Eller? små lejre. Ja. Der Der faldt der sådan noget hundemad ned. Kattemad, eller jeg stod fodret med, og den spiste ikke det hele. Knader der Her. Men der er jo også godt tryk på sådan en. Hun har jo Ja. et fantastisk tryk. Det kan man også se på bolden jo. Ja, det tror jeg Ja. også. Og det er godt, hvis du tager rense det. Det kan jeg ikke finde under. Ja, det der var det der. Ja, det er det. Ja, det er en kombination. Ja, det er Altså for en klemme, ligesom en klemmelus jo. Ja, lige præcis. Ja. Det er jo ligesom at få fingrene i klemme i døren. Det er det faktisk. Det er spørgsmål, om man skal lave hul. 2 gange nej, for at klemme mine fingre i døren. Nå. Det gør det. Han er lidt tung. Ja, meget imponeret af hendes arbejde. Og vi skulle følge med her. Ja. Nu kører han med klatten derude. Bosso! Det er simpelthen en fornøjelse at se på. Ja, når han først kører med klatten. Nå, men det er jo for vildt det her. Det er sådan her radioen. Bosso! Du bliver ingen gal. Jeg har lagt den fra mig i græs. Og så sagde han med lige sidst. Så sagde han så. Og så var hun tænkt, ej, det behøver jeg ikke. Han vil lige komme ud med den. Det var sjovt. Han var lige ved at komme med den her. Bare tempo på. Jeg havde lagt den forbi mig, dengang han var ude ved mig. Så siger du noget, og så åbner han munden og låser ting. Vi tager lige pølsen i stedet. Hvis han nu havde kaldt i samme øjeblik, så tror jeg, at jeg kommer med.